el-installatør. Er I klar derude, el-installatør? Det kan jeg godt forstå. Til at præsentere kommer her Jesper Passler, salgschef hos brødrene A.O. Johansen og stand-up-komiker og musiker Dan Andersen. Hej! Goddag, goddag. God aften, ærede håndværkere. Det er mig en meget stor, stor ære at få lov til igen i år og få lov til at overrække prisen som årets el-installatør 2021. Men inden vi går over og laver selve overrækkelsen, og der har vi også en anden type håndværker. Inden vi går over og overrækker prisen, så vil jeg gerne på firmaets vegne overføre et dybfølt tak til jer for det engagement, den indstilling og den kvalitet, I udfører hver evig eneste dag. Uden den, så var vi aldrig nået dertil, hvor vi er i dag. Og den succes, vi har opnået hos AO. Tak for det. Tak skal I have. Det er alt for meget. Jeg har lovet ikke at være en afbryder og komme med dårlige elektriker jokes, fordi at det er ampere nemt, og det tager spændingen lidt ud af overraskelsen. Så det har voldt nogle problemer de andre år, men i år skal jeg nok bevare fatningen og bare lige nøjes med at sige, at jeg er meget imponeret over elektriker. Jeg ved ikke selv, hvad der sker der. Altså, jeg bruger ravplugs for at skrue en pære i, så jeg tænker, du ved mere om det. En smule, ja. En smule. Men jeg kunne godt lige tænke mig lige at sige en enkelt lille ting. Vi har som sidste skud på stammen hos AO lanceret en ny app. En ny service, som ved hjælp af en app kan åbne butikkerne 24/7, altså døgnet rundt, hvor man kan gå ind og servicere sig selv. Det er allerede en kæmpe succes, så tag godt imod det, hvis der skulle være nogen af jer, der endnu ikke har kommet på. Er vi klar nu? Er det nu, vi skal udløse... Ja, jeg tør ikke sige spændingen nu. Jo, lad os gøre det. Lad os gøre det. Jamen, lad os hilse på finalisterne. Årets elinstallatør med 5-9 ansatte præsenterer i samarbejde med brødrene A.O. Johansen. Og finalisterne er... A. Søndergaard. A.A. Elcenter. B.R. Teknik CPH. J.J. Elektrik. TL Elteknik og Viscom. Vinderen er et firmanavn, der ikke giver nogen mening, nemlig Viscom APS. Viscom har over 12 års erfaring med elarbejde og er dermed specialister inden for faget. Enhver opgave kan løses, og ingen opgave er for stor eller for lille. Årets elinstallatør med 5-9 ansatte tager rigtig godt imod Viscom her på scenen om et ganske lille øjeblik. Og det var Viscom bedes flytte deres bil, den holder ulovligt. Hvor er I henne? Vi er på arbejde. Jeg tror ikke, de er her.